andre verdensdele bliver de flere og flere, og de kommer imod os i Europa for at tage, hvad vi har. Nu er der 7 milliarder mennesker på kloden. Fortsætter fødselsraten som nu, forventer FN, at der vil være 10 milliarder mennesker i verden i 2100. Den katastrofale overbefolkning skaber folkemasser på vandringer. EU's ydre grænser er presset. Overbefolkningens problemer skal vi diskutere. Det gælder klodens fremtid. Du tilhører en årtusinder gammel, stor europæisk kultur. Du skylder ikke fremmede statsborgere fra andre verdensdele noget. Du tilhører Europa, som har sit eget fødselstal under kontrol. Folkevandringerne nedbryder de vestlige velfærdsstater økonomisk og kulturelt. Folkevandringer er krig om territoriet. Du skylder dem ikke noget. Der er kun et svar til den historiske, kaotiske, umulige fortsatte masseindvandring af fremmede statsborgere. Stop fortsat indvandring og send dem hjem igen. Sikken en masse plads, der blev overalt i Europa efter hjemsendelserne. Sikken en masse socialhjælp og hospitalspladser, vi sparer. Sikken en masse ildspåsættelser og grov kriminalitet, der forsvandt. Hjemsendelser er Europas eneste redning.